så kom jeg i plader og blev barberet. Trængte også til. Jeg kan ikke se noget nu, fordi jeg ikke har mine briller på. Men mit liv, det foregår i 30 graders varme og 25 grader om natten her. Og 29 nu. Og den kom helt ned på 24 nat. Da der var hedebølle, der var der både 26 og 27. Jeg vågnede op om morgenen, så var der stadig 27 grader der. Så det er til, jeg kan ikke rigtig gøre noget ved lige nu. Der er til Nordpolen eller så. Der er også varmt, selvom man flytter op til nordlige Sverige, så bliver selvfølgelig køle af det. Man flytter helt op i det nordlige Sverige, Norge, så derop. Skal man helt herop nordpå, 2000 km nordpå. Det er det sidste sted, der er så lidt køligt derop. Eller helt op på Svalbard, hvor der er isbjørn og alt muligt. Man kan ikke komme rundt der. Der er is, måske der en pizza. Om aftenen der, så kommer der altså isbjørn og hernede og burger og sådan. Og så en kæmpe isbjørn, der har ens pizza der. Men Svalbard er vist sådan et, der, det er sådan et særskatområde med 0 skat, tror jeg. For det er skattefri. Der er de har sådan en særskat deroppe med 0 nærmest, tror jeg. Så hvis jeg flyttede derop, så skulle jeg ikke betale skat af min førtidspensionsning. Men altså, det er lige meget, jeg har 20.000 om måneden. Det er man altså ikke rig mange steder i verden, lige bortset fra Thailand og Filippinerne og sådan noget. Jeg ved ikke, hvordan jeg skulle bo dernede alene. Så jeg skal ikke til Thailand. Jeg skal ikke til Thailand og have sådan en kone. Jeg skal betale 5.000 til om måneden og sådan. Så det kan jeg godt glemme om, så jeg heller ikke her alene resten af mit liv. Og bruge 5.000 kroner på øl og på nøjelser så. Så jeg har lige, jeg vil lave pastaskruer senere, men det er så hvornår jeg skal lave mad, fordi der bliver ikke køligere. Der blev 30 grader lige indtil midnat, og sådan. Jeg tænkte mig at lave lun brun sovs. Koge nogle pastaskruer. Så jeg er nødt til lige at lægge mig nu. Nej, ved du hvad, det kan jeg slet ikke nå. Fordi den er kvart i to. Så jeg kan lige nå at få en pause på 10 minutter, hvis jeg lige stopper nu og uploader.